starter, vil vi gerne informere jer om, at det materiale, I skal til at se, desværre ikke er helt færdigt. Men I er valgt at vise det til jer alligevel. Vi beklager meget, men håber, at I vil være over med det, og bare nyde os, der står og snakker om meget interessante ting i 4 minutter. Jeg vil gerne fortælle lidt om elektromagnetisme. For at sige det helt kort, så er det en magnet, man kan lave ved hjælp af strøm. Inde i sådan et stykke metal, som i det her søm, ligger der en masse små magneter. Men de ligger hulter til bulter, og det vil sige, at de ikke har nogen, hvilket gør, at de ikke har nogen effekt. Men hvis man så vikler sådan en strømledende tråd omkring, som for eksempel kobbertråd, som der er blevet brugt her, og sender jævnstrøm igennem, så kan man få dem til at vende den samme vej, hvilket gør, at sømmet bliver magnetisk. På den måde kan man lave en elektromagnet. Jævnstrøm er, hvor elektronerne bliver ved med at køre samme vej, hvilket det man bruger, når man for eksempel laver en magnet. Vekselstrøm er, hvor elektronerne bliver sendt frem og tilbage fra begge sider. Nu har jeg så mit søm med min kobbertråd omkring, og lige nu er der ikke noget strøm til, så den burde ikke være magnetisk, men eftersom vi lige har prøvet det en gang, så det godt være, den er det. Jeg kan godt få en med op på, men jeg tror ikke, jeg kan få meget. Jo, det kunne jeg egentlig godt. Men det er ikke det, der er vigtigt. Men nu prøver vi lige at sætte min cylinder her. Ja. Og så er min strømforsyning her, der står på jævnstrøm. Så hvis vi lige prøver at tænde på det. Så skal vi se, om vi kan få flere på. Jeg vil et eller andet sted sige, at man kan få lidt flere på. Så. Det har i hvert fald en effekt. Hvis der vi så slukker for den en gang, så hænger de stadigvæk lidt med, ikke? Men lige så snart jeg begynder at bevæge den en lille smule, så begynder de stille at falde af. Man kan også lave en magnet ved hjælp af en anden magnet. Her har jeg en helt normal savklinge, som der egentlig ikke er magnetisk overhovedet. Selvfølgelig er den magnetisk, når jeg siger, at den ikke er, men det er ikke så vigtigt. Den er ikke særlig magnetisk i hvert fald. Men hvis man så tager magneten her, og så glider langs savklingen, uden at få fat i papirklipsen, så skulle det ligesom kobbertråden og elektronerne gerne få gjort sådan, så alle magneterne inde i savklingen vender den samme vej. Så hvis vi nu prøver igen at se, om den er blevet mere magnetisk. Jeg kan få flere magneter op end før i hvert fald. Så. Hvis det er, hvis jeg tager dem af en gang, så slår den ned i bordet en gang, så skulle det godt gerne gøre sådan, så det er, at alle elektroner, magneterne igen ligger hulter til hulter, så den ikke skulle være magnetisk. Og som I kan se, så er den ikke rigtig magnetisk. Det vil altså sige, at man kan lave en magnet både ved en anden magnet, men også ved hjælp af strøm. På en magnet sidder der altid en nord- og en sydpol. Det er en sydpol, og det er en nordpol. Og det er lige meget, om man vender om på den, fordi så er det der stadigvæk en nordpol, og det er stadigvæk en sydpol. Og når man sætter to magneter sammen, altså sådan her, så er det en neutral magnet, eller så bliver det hele neutralt. Og hvis du gør sådan her, så frastøder de hinanden efter. Altså når man gør sådan her, så vender den sig om, og så er de neutrale igen. Og det er ligesom syre og baser, det er også, hvis du blander en syre med en base, så bliver det også neutraliseret. Og det var det. Tusind tak fordi I så med. Vi beklager igen meget, at den ikke er helt færdig, men vi håber det var okay. Til allersidst vil vi gerne fortælle, at alt filmning, klipning, optagning, hele manuskriptet og alt sådan noget er lavet af Ida